Hej folkens, og velkommen til Picture Python. Jeg er vært Niels, og jeg har lige set tv-miniserien Stephen King's It på dansk, Det Onde fra 1990. Jeg har set den på et tidspunkt som barn. Jeg kan i hvert fald huske nogle af de uhyggelige scener, især fra del 2. Men det var først senere, det var først da jeg kom i 20'erne, at jeg som sådan genopdagede den, og nu har set den jævnligt efterfølgende at vende tilbage til den. Jeg er heldigvis ikke en af dem, som er blevet hunderæd for klovne, efter de har set den. Det ved jeg, der er mange andre, der er blevet, og jeg tror ikke rigtigt, at ABC egentlig var klar over, hvad de ville gøre ved små børnehoveder, efter at de så den her film. For den her film gjorde i princippet det samme for cirkusgæster, hvad Jaws gjorde for strandgæster i 70'erne. Og jeg er sikker på, at folk også før filmen og bogen for den sags skyld, synes, at der var noget sært creepy ved klovene, men det blev i hvert fald fasttømret i med den her film, at klovene er pisseklamme. Og det skyldes ikke mindst Tim Currys fænomenale portrættering af klovnen Pennywise the Dancing Clown. Handlingen udspiller sig i den fiktive by Derry i staten Maine i 1960, hvor 7 11-12-årige børn mødes og bliver venner, og deres venskab bliver forstærket, og deres samarbejde bliver forstærket ved, at de alle sammen bliver konfronteret med den her onde skabning, som de bare ender med at kalde It, og som er personificeret ved Pennywise the Dancing Clown. Og miniserien, den er delt op i to dele, og første del, den er opbygget i 7 dele, i 7 afsnit, kan man sige, hvor hvert afsnit har hver sin person i historien, og hvor man ser hver person som 30 år ældre, altså vi har i 1990, hvor alle er sådan i start 40'erne, og hvor man ser, at de får flashbacks til deres barndom og til deres møde med den her onde skabning, det onde. Og hvordan de sammen i første del som gruppe, de her 7 børn, det lykkes dem, tror de i hvert fald, at besejre det onde. Og de laver så en pagt om, at hvis de nogensinde skulle vende tilbage, så vil de komme tilbage til Derry og bekæmpe det igen. Og det er jo selvfølgelig så det, der sker her i 30 år senere, det er netop, at det onde vender tilbage, der begynder børn begynder at blive slået ihjel igen, og den ene af dem, Mike Hanlon, som er den eneste, der er blevet i Derry, han finder ud af det og ringer til de andre og siger, kan I huske jeres løfte? Det er på tide at komme tilbage, vi skal bekæmpe det onde igen. Så første del er meget at få etableret karaktererne og få deres forhold til hinanden på plads og deres venskab på plads. Og anden del af serien er så, at de alle sammen, de voksne, mødes i Derry igen, genforenes og skal bekæmpe det onde på ny. So maybe it's some kind of evil being that can read our minds and take the shape of stuff we're afraid of. Couldn't it be just some crazy guy dressed up in a clown suit? No. It's some kind of monster. It's right here in Derry. Som det nok står klart, så er den her tv-miniserie, den er baseret på Stephen Kings bog af samme navn. Og det her, det er fra en tid, hvor tv-film og tv-serier ikke havde specielt store budgetter, og de havde ikke specielt meget tid til at få færdiglavet deres produkt. TV-film og tv-serier var ikke specielt velset. Det var ikke anset som noget sådan en større kunst, ligesom film var det. Det har ændret sig her i 2000'erne og 2010'erne bestemt. Men dengang i 80'erne og 90'erne, not so much. Og det vil sige, den her
produktion havde ikke specielt meget tid til at færdiggøre sit projekt, og de havde ikke særlig mange penge at rute med. Og det kan man godt fornemme på nogle af sættene, noget af skuespillet og også nogle af effekterne. Især slutningen af anden del, og den vender jeg tilbage til. Filmen er instrueret af John Carpenter protégé Tommy Lee Wallace, og han har ikke umiddelbart lavet andre ting, som er frygteligt imponerende. De største sådan navne på hans tracking list, det er Halloween 3, Season of the Witch, Fright Night 2, tre afsnit af The Twilight Zone i 80'erne og tre afsnit af Flipper i 90'erne. Men han gør et godt stykke arbejde her. Han har instrueret de her to dele godt. Især første del er virkelig velkomponeret og virkelig velskrevet. Det har også noget med manuskriptet at gøre selvfølgelig. Meget velskrevet. Anden del er der lidt flere problemer sådan med strukturen og pacing, og der er det også, der var han med til at skrive manuskriptet blandt andet, og det kan man godt mærke, at det ikke er den samme forfatter, som vi havde på del 1. Men det er stadigvæk seværdigt, og der er bestemt også uhyggelige og creepy scener i del 2. Og det, der især fungerer godt i filmen her, det er, kameraarbejdet er virkelig, virkelig godt. Der er mange af de creepy øjeblikke, hvor det ikke så meget er effekterne, der giver den creepy effekt. Det er lige så meget kameraarbejdet og måden, det er klippet på. Det er meget, meget virkningsfuldt. Og så er han også virkelig, virkelig god til lys. Der er rigtig meget lys, som fungerer godt. Der er tilpas mørkt, når der skal være mørkt, og der er brug af rødt lys og blåt lys, og hvidt lys bliver brugt meget. Især når man ser det onde, det her, den her skabning har noget, der hedder deadlights, som er sådan et lys fra dens indre og fra dens sande natur. Den effekt er også brugt meget, meget virkningsfuldt i historiefortællingen. Musikken er også rigtig god. Den er komponeret af en fyr, der hedder Richard Ballas. Og han vandt vist nok en pris på musikken her. Og det er meget sådan typisk 80'er, 90'er synthesizer, gysermusik. Og det er meget, meget velkomponeret. Det er meget, meget virkningsfuldt. Og der er nogle rigtig gode og sådan mindeværdige passager i musikken. Så vil jeg snakke om første del af den her miniserie. Det er klart den mest vellykkede. Det er den, hvor vi har den bedste sådan pacing, der er den bedste sådan rytme i historiefortællingen. Nok fordi den er delt op i de her 7 forskellige dele, hvor vi koncentrerer os om hver de 7 karakterer, de 7 børn. Og grunden til det fungerer er, manuskriptet er virkelig godt, og med hensyn til karaktererne er det holdt ret tæt op af Stephen Kings bog. I den henseende, at man føler, at de her 7 børn, de her 7 karakterer, at de virkelig godt kan lide hinanden. Det er ikke mindst også på grund af børneskuespillerne og måden, som replikkerne er skrevet på osv. Det føles meget naturligt alt sammen. Man føler virkelig, at når de lægger armen om hinanden og står og holder om hinanden, så er det oprigtigt. Så føler man, at de virkelig godt kan lide hinanden, og man føler, at de støtter hinanden i at stå sammen omkring bekæmpelsen af det onde. Det virker lidt sært, at noget af castingen, alle skuespillerne, både børn og voksne, børnene spiller overraskende godt og har overraskende god kemi. De voksne har også god kemi, men til gengæld så synes jeg ikke, at der er mange af børneskuespillerne og voksne skuespillerne, de ligner ikke hinanden. Så det er lidt et stretch of imagination, at man skal huske, når ja, det er den karakter, der var den som barn, og sådan, det skal man lige have styr på. Men det er ikke noget, der ødelægger historien som sådan. Det er bare en måde, hvor castingen måske virker sådan lidt off. Og i løbet af del 1, der er der nogle meget, meget virkningsfulde gys. Jeg bliver sjældent skræmt af gyserfilm. Der skal meget til at sådan at creepe mig ud, især med nyere gyserfilm. Den her, jeg har set den en del gange efterhånden, og der er mange af gysene, som stadigvæk virker meget, meget stærke på mig, og hvor jeg sidder ikke og bliver sådan decideret bange, men jeg sidder, altså det risler mig ned over ryggen, og jeg kan godt mærke, at hårene rejser på mine arme og sådan noget.
dem er der en hel del af. Både i del 1 og i del 2. Og problemerne, de eneste problemer med hensyn til gysene, det er slutningen af både del 1 og i særdeleshed i del 2. I del 1, der som jeg tidligere nævnte, der får de 7 børn, de får besejret, tror de i hvert fald, besejret det onde. Og hvor man ser, at de skyder, Pennywise, der er en clown, skyder de med sølv. Og det er det her, det er en del af historien, det er, at hvis de forestiller sig, at noget er virkeligt, og hvis de forestiller sig, at det her, det er måden at gøre det på, så bliver det også til virkelighed. Så det vil sige, når de forestiller sig, at sølv, ligesom når man skyder en varehul med sølvkugler, at det er det, der kan slå de onde ihjel, så virker det. Der er også på et tidspunkt i slutningen af del 1, hvor der er en af drengene, han har astma, han har en inhalator, og hvor han peger den op i hovedet på Pennywise the Dancing Clown og siger, "This is battery acid, you slime," og så sprøjter han Pennywise i ansigtet, og det er jo bare sådan noget kamp for vand, det er bare astma-medicin. Men i det, at han forestiller sig så stærkt, i det, han siger det, han siger, "This is battery acid," så begynder det at ætse i ansigtet på Pennywise, og det er en ret fed sådan logik i filmen, at på en måde så foregår det alt sammen inde i deres hoveder, eller det de gerne vil se det onde som, eller det som det onde gerne vil se at de skal se, det er det, der er deres virkelighed. Men ikke desto mindre, så er slutningen af del 1, den er lidt goofy, og det er blandt andet, er jeg ret sikker på grund af lavt budget, simpelthen, og manglende budget til bedre effekter. De skyder Pennywise i hovedet, og sådan, så hans deadlights bliver, han sådan lyser ud af kraniet, så hans deadlights bliver synlige, og så bliver han til en utrolig lavbudget stop motion Pennywise, der hopper ned i et kloakdæksel, og hvor de lige får grebet fat i hans hånd, men hvor hans hånd så bliver til en gummi insekthånd, som sådan, og så hopper den ned i under dækslet igen, og det ser virkelig fjollet ud, og det tager mig ud af sådan den uhyggelige stemning hver gang, fordi det simpelthen er så komisk, og det er en lille forsmag på slutningen af del 2, som er langt mere rædselsfuld på den dårlige måde. Så kommer vi til anden del. Og her der følger vi langt mere de voksne 7 børn, der nu er blevet voksne og mødes 30 år senere i 1990 i Derry for at bekæmpe det onde på ny. Den historie er knap så interessant, og den er knap så velskrevet. Der sker nogle ting, hvor man sidder og tænker, what happened? Og den er bare ikke helt lige så virkningsfuld. Og gysene, der er stadigvæk mange gode gys her i del 2. Der er mange sådan creepy, eerie moments. Men til gengæld så er slutningen på del 2 så helt utrolig fjollet og dum, at man sidder bagefter og tænker, alle de oprigtigt creepy øjeblikke, der er i filmen, bliver nu overskygget af en super tåbelig slutning. Jeg ved til gengæld også, at det var Tommy Lee Wallace, instruktøren, han er selv meget, meget ked af slutningen på filmen. Han ville gerne have, hvis han havde haft flere penge og haft mere tid, så kunne han have skabt en meget federe slutning, som lå tættere op af Stephen Kings slutning i bogen. Men der var simpelthen hverken tid eller ressourcer til det, så det blev en animatronic puppet, som de skal kæmpe imod, og det er bare dumt. Og problemet er blandt andet, at vi faktisk ser monstret for meget her i slutningen, så alt det uhyggelige bliver ligesom taget væk. Det var netop det, at vi ikke så, vi aldrig har set Pennywise's sådan sande form. Vi så ham i skikkelsen af den her uhyggelige klovn, men ellers så kendte vi ikke hans sande natur og sande udseende, og det får vi at se her alt for meget, og det ødelægger al uhyggen, der ellers er bygget op til. Det mest uhyggelige ved slutningen, det er faktisk, at vi ser den ene af
hovedpersonerne, hans lillebror bliver i starten af Del 1 slået ihjel af Pennywise, mens han leger med en lille sådan avis papirbåd. Og i det, de render rundt nede i kloakkerne her i slutningen af Del 2, så ser man selv samme papirbåd komme sejlende mod dem. Jeg sidder og får kuldegysninger bare ved at snakke om det. Og det er super eerie, netop at det her sådan det her heirloom fra nu 30 år siden, da hans lillebror blev slået ihjel, at det kommer sejlende mod ham her, da han skal til at og stå ansigt til ansigt med det onde igen. Men så kommer resten af slutningen. En anden af årsagerne til, at del 2 heller ikke er helt lige så god som etteren, det er, at børnene generelt er mere interessante at se på end de voksne. Kemien mellem børneskuespillerne er virkelig, virkelig god. De spiller ikke alt sammen lige godt, men kemien er der, og man føler, at de holder af hinanden. Det synes jeg egentlig også, at de voksne gør. Men de er bare ikke deres sådan venskabelige natur og måden, de interagerer med hinanden på, virker ikke helt lige så naturligt som børnene. Og jeg tror, det er fordi, at børnene er børn, og det virker mere sådan, virker mere uskyldigt, måden de sådan driller hinanden på og interagerer med hinanden på. Og her, med når de er voksne, og de er par 40 år, så den samme sådan banter, der kører mellem dem, det bliver en smule forceret. Men det er stadigvæk godt. Det er ikke decideret dårligt. Det er bare ikke helt, det fungerer bare ikke helt lige så godt, som det gør i Del 1 med børnene. Og nu vi har fat i det, så lad os snakke om skuespillet. Som generelt er okay for en, især for en tv-film og en tv-serie. Det her er fra en tid, hvor det bestemt ikke var store skuespilnavne, der var med i tv-serier og i tv-film. Det var for de mindre skuespillere. Men de klarer det godt. Det synes jeg både børn og voksne. Nok den mest kendte af skuespillerne, det er Seth Green, som I måske kender som Dr. Evil's søn Scott i Austin Powers filmene. Han er med som en af børneskuespillerne og klarer det rigtig fint. Og de er generelt, børneskuespillerne er meget naturlige, og karaktererne er bestemt det, der især fungerer for filmen. Der er ingen som Stephen King, der formår at portrættere venskab og kærlighed blandt børn. I bogen, hans bog, det er nok den stærkeste beskrivelse af venskab, jeg nogensinde har læst i en bog. Man kommer oprigtigt til at holde af de her syv personer. Jeg kan huske, da jeg læste bogen, og jeg var færdig, den er på 1100 sider, da jeg havde vendt sidste side, var jeg oprigtigt trist over, at jeg ikke længere kunne følge de her syv personer, som jeg var blevet så forelsket i. Og man føler, det, og det, det, den, det venskab, synes jeg faktisk, at filmen har formået at fange rimelig godt. Og det er som sagt en af filmens forser. Og så er jeg jo slet ikke kommet ind på endnu, og det vil jeg gøre nu, fordi helt klart, filmens allerstørste force, det er Tim fucking Curry. Den mand kender I, mange af jer kender ham sikkert som Frankenfurter fra Rocky Horror Picture Show. Han portrætterer Pennywise the Dancing Clown, han portrætterer det onde, og hans portrættering af den her onde klovn er legendarisk. Alle, der har set den her film, det er, hvad de husker fra filmen, det er, hvad de tager med sig, det er hans portrættering af den her onde skabning. Han er så creepy, han er så uhyggelig, og han gør det så godt. Han overspiller, men han gør det på den gode måde, fordi han jo er en klovn, og klovne er hyperaktive, når de er i cirkusregi. Og det er han også på skærmen, og han har en helt fantastisk udstråling. Come on, Marco. Don't you wanna... Jeg har hørt, at det faktisk var meningen, at han skulle have haft mere makeup på, han skulle have været mere grotesk i sit udseende. Men han havde tidligere spillet med i Ridley Scotts Legend, hvor han spillede en karakter, der hed Darkness, som faktisk er sådan en stor djævel. Og der havde han meget, meget makeup på, og den oplevelse havde han ikke rigtig lyst til at gentage. Så han snakkede med Tommy Lee Wallace, med instruktøren,
om de ikke kunne sådan scale it down a bit, det her, alt det her makeup, som det var meningen, han skulle have på. Og de lavede nogle test, noget test footage, hvor både han havde meget makeup på, hvor han havde knap så meget makeup på, og Tommy Lee Wallace skulle så se, at bare med det mindre makeup, bare hvor han egentlig ligner en normal klovn, det virkede faktisk meget bedre, dels fordi, at Tim Curry var i stand til at være super creepy, selvom han ikke så grotesk ud, og så netop også fordi, at klovnen ligner en almindelig klovn, men er så grotesk og så fucked up. Det er så meget mere creepy, fordi så bliver det jo lige pludselig alle klovne, der er uhyggelige. Så er det ikke bare den groteske klovn, så er det ikke bare Killer Clown from Outer Space-klovnene, der er uhyggelige. Nej, det er også den almindeligt udseende klovn, og det er det, der er så stærkt ved den her film. Det er, at den tager et dagligdags, skal vi sige, sjovt, hyggeligt emne som cirkusklovne, og gør dem super creepy og uhyggelige. Og the stuff that nightmares are made of. Det er det, der virker så fedt, og jeg er også rimelig overbevist om, at det er derfor, folk er blevet så fucked up af den her film som børn, og at mange også vender tilbage til den. Så jeg vil gerne give tv-filmen her karakteren 7 ud af 10. Første del er rigtig vellykket. Det er lavbudget, det skal man være klar over. Og det vil sige sådan noget som effekter og skuespil og så videre, det er også lidt derefter. Men manuskriptet og karaktererne og måden det er klippet på og lys og musik og så videre er meget meget virkningsfuldt. Og grunden til at man vender tilbage til den, det er de her 7 karakterer, de her 7 børn som senere er voksne, deres venskab og forhold til hinanden og deres kamp mod det onde. Det har man så absolut lyst til at følge. Og så er der nogle mange oprigtigt creepy øjeblikke i den her film. Og sidst men ikke mindst, så vender man også tilbage for at se Tim Curry som Pennywise the Dancing Clown. Som sagt, hans skuespilspræstation her er fænomenalt god. Han er fantastisk, og det er umuligt at se. Jeg har lige hørt, at det har der været længe nu, der har været et snak om et remake, en genindspilning af det onde. Og det ser ud som om, det er noget, der kommer til at ske nu. Jeg mener, rettighederne går over til New Line Cinema, som tidligere stod bag Nightmare on Elm Street-filmene for eksempel, så de har en god erfaring med gys. Men det er meget, meget svært for mig at se andre skuespillere end Tim Curry som Pennywise. Så jeg er lidt spændt på, om han har lyst til at vende tilbage til rollen. Han er efterhånden en ældre herre, men om han har lyst til at vende tilbage, eller hvem de så må finde til at overtage rollen. Og hvis de finder en, som ikke er lige så god, så hey, vi har stadigvæk tv-filmen her fra 1990, så hvor vi kan gense hans vidunderlige portrættering af karakteren. Så hvad med jer? Har I nogensinde set, er I en af de 14 mennesker i verden, der aldrig har set det onde? Og hvis I har set den, hvad er jeres forhold til filmen? I må meget gerne kommentere med i kommentarfelterne, og så håber jeg, at I har lyst til at se med en anden gang. Vi ses.